Halløj alle sammen, og velkommen til. Og jeg er glad for, at der er så mange med, trods at vi kører midt i den sidste afsnit af Arvingerne. Jeg beklager, men dejligt at have jer med. Og jeg vil lige starte med at sige, at foredraget her, det var cirka 30 til 40 minutter. Og det I skal høre om, det er, eller det som jeg gerne vil fortælle lidt om, det er, hvad er forskellen egentlig mellem kredsløbstræning og styrketræning, og hvorfor kan det ikke sammenlignes. Så vil jeg fortælle lidt om, hvorfor det er vigtigt at vide noget om vores krops evne til at tilpasse sig, og hvad struktur egentlig betyder for din træning. Herunder også lidt om overbelastningsskader. Og til sidst, jamen, så har I mulighed for at tilmelde jer en live workshop, hvor at alle de øvelser, vi kommer til at gennemgå her på skærmen, dem kommer I til at kunne få fat i live. Men altså, i min karriere her, der har jeg jo hørt rigtig mange, der siger, at jeg behøver ikke at styrketræne, fordi at jeg løber. Så derfor så vil jeg starte med at benytte lejligheden til at forklare, hvad er forskellen egentlig mellem løb og styrketræning. Og til en start, der kan man sige, at i kredsløbstræning, der måles intensiteten i procent af vores makspuls. Altså jo hurtigere vi løber, jo højere vores puls er, jo højere så er vores intensitet. Men hvorom alting er, så vil det stadig være kredsløbstræning, altså noget som belaster vores hjerte og vores lungefunktion. Og når det er sådan, så spiller musklerne selvfølgelig også en rolle, men det vil være nogle bestemte type muskelfibre, som vi stimulerer. Og det er det, som man populært kalder de røde muskelfibre. Og det vil sige, at når man løber meget, så bliver man rigtig god til at rekruttere den type fibre. Og det er altså nogle muskelfibre, som er udholdende. Til gengæld så kan de også kun udvikle en lille kraft, og de har ikke særlig stor evne til at vokse. Så her har jeg sat nogle billeder ind af sådan typisk maratonløbere, som man kan sige, er sådan et klassisk eksempel på, at de er lave i fedtprocent, men deres muskelmasse er heller ikke særlig stor. Og det er der en god årsag til, som jeg kommer ind på senere. Så altså, langvarig kredsløbstræning, det stimulerer altså den type muskelfibre, som udvikler lille kraft, er udholdende, og som er dårlige til at vokse. Når vi så kigger på styrketræning, så måles intensiteten i, hvor tunge vægte man løfter. Og vi har jo alle sammen forskellige styrke, ligesom vi alle sammen har forskellige kondition. Så derfor så har man sådan et fælles måleparameter, der hedder, at man måler ud fra sin egen 1RM, altså eller One Repetition Max. Det vil sige, hvor tung man kan løfte en given genstand en og kun én gang. Så det vil sige, at kan man for eksempel løfte genstanden 10 gange, jamen så falder man også i intensitet. Men selvom man løfter 5 gange, eller 10 gange, eller måske 15 gange, så vil den tid, musklen er under spænding, den vil stadigvæk være så høj, at man kommer til at rekruttere en anden type muskelfibre, end dem, som man stimulerer, når man laver løb. Og det er det, som man kalder de hvide muskelfibre. Og det er dem, som der er rigtig, rigtig gode til at udvikle stor kraft. Til gengæld så er de ikke særlig udholdende. Og så er de rigtig gode til at vokse. Og det jeg ser her, det er Usain Bolt, det er gode 100 meter løbere her. Og 100 meter løb, kan man sige, det er, især når man er professionel, det klares jo lynhurtigt på omkring 10 sekunder. Så rigtig, rigtig hård eller højintens intervaltræning, det er faktisk næsten på lige fod med styrketræning. Så derfor så har de behov for at have noget mere muskelmasse. Så altså årsagen til, at man ikke kan sammenligne styrketræning og løb, det er fordi, at det stimulerer
2 forskellige slags muskelfibre. Ja, og hvorfor er det så vigtigt at vide noget om det? Jamen det er det, fordi at vores krop, den har jo en fuldstændig fantastisk evne til at tilpasse sig. Det er faktisk en af vores overlevningsmekanismer. Det er vores evne til at tilpasse os en hver given situation. Hvis man skal give sådan et dejligt, forståeligt eksempel, så hvis man engang har røget, så kan man måske huske tilbage på, at dengang man tog det første hiv af cigaretten, så fik man det helt vildt dårligt, og man hostede og hakkede, og kroppen prøvede på alle mulige måder at fortælle, at det skulle man i hvert fald lade være med. Så var der så nogen, der ikke var kloge nok til at lytte efter det, og så blev det ved. Og kroppen gør så det næstbedste, som den kan, og det er, at den prøver at tilpasse sig. Det kan godt være, at der er nogle fatale konsekvenser, men i hvert fald så vil den gøre det bedste for ligesom at tilpasse sig de nye omstændigheder. Og sådan er det jo også, hvis man løber. Jamen, hvis man altid løber en 5 km, jamen, så bliver man god til at løbe en 5 km. Men man bliver ikke nødvendigvis god til at løbe en 10 km. Så bliver vi nødt til at gøre nogle nye tiltag, sådan så at kroppen bliver nødt til at tilpasse sig de nye omstændigheder. Og det er jeg helt sikker på, at det kender I godt i forhold til, at så bliver man nødt til at løbe noget længere en gang imellem. Man bliver måske også nødt til at involvere noget intervaltræning, sådan så vores kredsløb det tilpasser sig, og så på den måde kunne komme til at løbe længere. Og det sidste eksempel, det er, at kroppen skelner ikke mellem om vores om det den tilpasser sig til, om det er klogt eller om det er mindre klogt. Gør vi det ofte nok, jamen så tænker vores hjerne, at der er et behov for, at den tilpasser sig de omstændigheder. Så man kan sige, selvom at når vi sidder for eksempel foran en computerskærm rigtig mange timer på en dag, så bliver vi rent faktisk super gode til at sidde stille i mange timer. Det kan godt være, at det har nogle konsekvenser i forhold til, at vores muskelmasse daler, og vi kommer i dårlig form, og nogen får måske også ondt i nakken, og hvad det ellers er. Men kroppen er ligeglad. Hvis vi gør det ofte nok, så vil den altid forsøge at tilpasse sig. Og hvorfor er det så vigtigt at vide noget om i forhold til løb? Jamen det er det, fordi at løb og styrketræning det stimulerer jo som sagt 2 forskellige slags muskelfibre, men det er også 2 forskellige slags energisystemer, hvor man kan sige, at styrketræning, det er ligesom sådan det metabolske, det er det, som der opbygger os, det er det, som er med til, at hvis vi træner rigtigt og med nok intensitet, så bliver kroppen nødt til at tilpasse sig de udfordringer, og det gør den typisk ved at bygge mere muskelmasse på. Hvor at meget kredsløbstræning, det er det, man kalder et katabolsk energisystem, og det er faktisk et nedbrydende system. Så man kan se det, hvis I tænker tilbage på de der 2 tegninger, eller billeder, der var af en 100 meter løber og en maratonløber, hvor I kan se, at en maratonløber typisk har en mindre muskelmasse end en 100 meter løber. Og det er jo simpelthen et så fint eksempel på vores tilpasningsevne, fordi det koster noget for kroppen at slippe rundt på muskelmasse. Muskelmasse koster langt mere at holde i live, end fedtvæv gør. Så hvis vi skal slippe rundt på det lang tid, så er det smart ikke at have så meget af det. Nu er det jo bare sådan, at i den tid vi lever i, der er der ikke nogen af os, der sådan har specielt lyst til at være meget sådan energibesparende. Det er meget fint, hvis vi er eliteatleter og virkelig skal være hurtige til at løbe et maraton. Men som de fleste af os sidder her og bare er almindelige motionister og gerne vil have lidt det bedste fra begge lejre, jamen så kan det være en rigtig, rigtig god idé at tænke på sin styrketræning. Og det er fordi, jeg møder rigtig mange, som også bruger det der med løb til ligesom at holde vægten, eller de bruger løb, fordi de gerne vil tabe sig, fordi man forbrænder en masse energi, og man forbrænder en masse kalorier, når man er ude at løbe. Og det er også rigtigt. Det gør man. Men hvis man så samtidig har et stillesiddende arbejde,
egentlig kun dyrker løb eller anden kredsløbstræning, det kunne også være spinning, som den primære motionsform, så tænker kroppen, jeg har ikke behov for al den muskelmasse med den konditionstræning, jeg laver, og det i øvrigt stillesiddende arbejde, jeg har. Så jeg gør det, der er smartest for min overlevelse, og det er at smide muskelmasse. Det er bare rigtig skidt i forhold til vores basalforbrænding. Fordi jo mindre muskelmasse vi har, jo mindre energi eller kalorier kan vi tillade os at indtage om dagen. Så det kan godt være, at når man går ud og løber, at man bruger en masse energi, men den energi eller de kalorier, man forbrænder, de kan ikke rigtig sammenlignes det med at have en høj muskelmasse, og så når man har en høj muskelmasse, hvad man så forbrænder over et helt døgn. Så det bliver sådan lidt ironisk, kan man sige, at med mere og mere kredsløbstræning smider man mere og mere muskelmasse, og vi gør det, fordi at vi gerne vil forbrænde nogle kalorier, men basalt set, så smider vi muskelmasse, og så ender vi måske med at ikke smide så mange kalorier alligevel. Og det er også derfor, at man kan ikke bruge løb til at blive strammet opad. Og nu er der jo det her fine lille billede. Det er måske også lidt karikeret, men altså, der er i hvert fald noget om det, at det der med at smide 5 kilo, er det i virkeligheden det, som folk gerne vil, eller er det i virkeligheden, at de gerne vil ommøblere lidt på, hvordan de ser ud. Og hvis det er en reel ommøblering, altså at de gerne vil have mere symmetri mellem underkrop og overkrop, at de gerne vil have en fladere mave, eller fastere baller, eller tonede arme, eller hvad der ellers er af de der buzzwords, jamen så kommer man bare ikke udenom, at styrketræning er vejen frem. Og det gælder i øvrigt også sådan noget som nogle af de der typiske skavanker, som man lider af som løber. Det kunne fx være et løberknæ. Og det kommer jeg til at fortælle mere om lige om et øjeblik. Men allerførst så vil jeg sige, at jeg ved jo også, at fitness er stadigvæk i kæmpe vækst. Og flere kender ligesom sådan vigtigheden af at lave noget alsidig træning, og fitness er, det kan dyrkes på alle tider af døgnet, så det er jo fantastisk. Men altså det der med, at man går ned i et træningscenter, er ikke nødvendigvis lige med, at det er effektiv træning, bare fordi at man går derned. Det jeg ser, når folk bliver vist rundt, eller skal have lagt et træningsprogram, det er, at de bliver vist utrolig mange øvelser, og så er det sådan den meget klassiske tilgang om, at her har du 10-12 forskellige maskiner, som kommer hele kroppen igennem, og du skal lave 3 sæt af 12-15 gentagelser. Det er sådan det typiske billede. Men desværre kan man sige, så er det ikke lige med, at ens træning er effektiv. Fordi som sagt, at kroppen den forandrer sig kun, hvis den ser behovet for det. Så hvis du bare går ned og løfter 15 gentagelser, men du reelt kunne løfte eller lave 20 eller 25 gentagelser, så tænker kroppen, om det var det fint nok. Jeg er ikke særlig udfordret, så hvorfor skulle jeg tilpasse mig? Hvorfor skulle jeg bygge mere muskelmasse på, når nu muskelmasse koster energi? Så der, hvor at fejlen tit ligger, det er, at instruktøren ikke lærer medlemmerne, eller dem, der kommer ned og skal have lagt et program, hvad vil det egentlig sige at træne med høj nok intensitet? Det skal man faktisk kende sin krop ret godt for, og det skal man have en masse forsøg, gerne med en øvelse, som man kender rigtig godt, til at føle sig sikker i, sådan så at man kan træne op omkring, lad os sige, hvis vi skal lave 10 gentagelser, jamen, så skal man løfte så tung vægt, så man med god teknik kun kan lave 10 gentagelser. Det skal ikke være sådan, at man kan lave 20, fordi så får man ikke det udbytte, man gerne vil. Så overordnet kan man sige, at når vi træner når vi laver styrketræning, så er det primært vores muskler og vores nervesystem, vi træner, hvor at når vi laver løb, jamen, så er det vores kredsløb, vi træner. Jo højere intensitet vi træner med, jo mere stimulerer vi vores nervesystem, altså vores hjernes evne til at sende beskeder ned
til musklerne om at trække sig sammen. Og det er super godt i forhold til for eksempel at få en god løbeøkonomi. Og det er rigtig godt i forhold til at kunne finde ud af at rekruttere nok kraft til, at der reelt kommer en muskelvækst. Ja. Og hvad er det så egentlig, jeg skal vælge? Lige nu står der bare 4. Ja, lige om lidt står der i hvert fald noget på jeres skærm. Det vi skal snakke om, det er, hvilke nogle øvelser er det så, at det er smart at vælge. Og der er jo rigtig, rigtig mange forskellige øvelser, især hvis man går i et fitnesscenter, hvor man sådan kan kigge på, at den ene maskine er linet op efter den anden, og der er 8 forskellige benøvelser, og 20 forskellige rygøvelser og brystøvelser og sådan. Men altså det, som der er rigtig smart, det er at vælge øvelser, som stimulerer så mange muskelgrupper som overhovedet muligt. Og nu snakker jeg ikke ud fra, at hvis det er fordi, vi gerne vil, altså nu siger jeg bodybuilder, og det er overhovedet ikke ment, altså ladet negativt eller noget, men hvis det er bodybuilding, eller altså at virkelig er vækst, man går efter, så skal man selvfølgelig lave noget, der er mere avanceret end det her. Men hvis det er almindelig holde kroppen ved lige, jeg vil gerne være god til at løbe, jeg vil gerne have noget symmetri, jeg vil gerne tones, jeg vil gerne strammes op og alle de der buzzword, jamen så skal der faktisk ikke særlig meget til. Det der er allervigtigst, det er intensiteten i det man laver. Så 4 bud på øvelser, som stimulerer hele kroppen. Det er et dødløft, det er en squat, det er armstrækninger, man kan lave med forskellige variationer, afhængig af om man overhovedet har evnen til at lave en armstrækning. Og så er det kropshævninger. Og hvis ikke man kan lave kropshævninger, jamen så kan man få en variation over det. Og hvordan er det så lige de der øvelser ser ud? Nogle vil måske tænke, 4 øvelser, er det nok? Men det er min erfaring, og det er også sådan, at det er, at hvis man træner med høj nok intensitet, og man træner øvelser, som stimulerer mange muskler på én gang, så får man en dejlig stor respons på vores testosteronniveau, og det er det, som er med til at øge vores muskelmasse. Altså testosteron, det mandlige kønshormon. Det har kvinder også, bare i langt mindre doser, og det er derfor, at vi aldrig har evnen til at blive den kvindelige udgave af Arnold Schwarzenegger, medmindre at vi spiser lidt krudt. Så her ser I dødløft, det er øverst i venstre hjørne, og det er en øvelse, som stimulerer hele, man kalder det bagkæden, altså vores lange rygstrækker, vores store ballemuskler. Det vil sige de ballemuskler, som er dem, der ligesom har den kosmetiske effekt, at jo mere man træner dem, jo rundere bliver ballerne, jo bedre bliver vi til at udvikle kraft, når vi løber, eller når vi for eksempel skal lave sprint. Så aktiverer den baglov og læg. Så ved siden af er der squat. Og squat, det er, man kan sige, det er sådan blevet adapteret som en fitnessøvelse. Men altså, squat er jo bare en grundlæggende evne til at kunne bøje sine knæ fuldt ud. Og jeg vil altid gå efter, og det skal I også, når I går ned og træner, og øve sig i at komme ned i fuld bevægelighed. Fordi den der gamle myte om, at knæene ikke må komme ud over tæerne, og man i øvrigt ikke må bøje knæene fuldt, det er for længst tilbagevist på virkelig mange studier. Men hvorfor er det er vigtigt, kan man sige, at kunne bøje sin knæ helt? Så letter det bare vores hverdag, at vi har fuld bevægelsesudslag i vores led. Men man ved også nu, at fuld bevægelighed, jamen, så gør det også, at vi styrker vores brystskiver og vores ledbånd og vores menisk. Og det er hele tiden med det der for øje, at vores krop, den tilpasser sig de omstændigheder, vi byder den. Så det er klart, at hvis aldrig nogensinde vi har været dernede, eller vi ikke er stærke nok til at styre vores led i de positioner, så får vi heller ikke lov til at komme derned. Så kan man ikke komme ned i en fuld squat, så må man hen og holde fast i en stol, eller et bord, eller et eller andet, så inden man overhovedet begynder at arbejde med belastning.
Og har man svært ved at komme helt ned, så er det også en dårlig idé at starte med at lægge vægten om på nakken, den der sådan klassiske fitness squat, og det er derfor, jeg har taget et billede af det, der hedder en front squat. Det er fordi, at når vi placerer vægten foran så kræver det masser af styrke i vores overkrop, øvre ryg, bryst og skulderparti. Det vil sige, at vi får ligesom en gratis træning af overkroppen, selvom vi reelt træner ben. Og når vægten er placeret foran, så vil man også flytte sit tyngdepunkt. Og selvom det selvfølgelig er hårdere at arbejde med belastning, så er der mange, der oplever, at det rent faktisk føles lettere at udføre øvelsen, fordi at ens tyngdepunkt bliver forskudt, fordi der er vægt foran. Så dødløft og squat, super gode øvelser. Og så er der jo øvelsen her, armbøjninger eller armstrækninger, afhængig af hvad man vælger at kalde den. Det er jo også en øvelse, de fleste elsker, eller hader at elske, eller elsker hade, eller hvad det hedder. Og det er jo en super god øvelse, som træner overkroppen, træner bryst og triceps og forreste del af skulder. Men hvad ikke alle ved, det er, at man ikke er i stand til at udføre særlig mange armstrækninger med god teknik. Det vil sige, kan man lave under 10 gentagelser, så vil der være ekstremt stor arbejde fra de lige mavemuskler. Langt større, altså de lige mavemuskler vil udlægge langt større kraft, end hvis de for eksempel laver en helt almindelig crunch eller mavebøjning, som er sådan de klassiske ting, jeg sådan hører, at for eksempel løbere laver, når de træner ved siden af deres løb. Så laver de måske nogle rygbøjninger eller nogle mavebøjninger. Men armstrækninger er altså fantastisk mavetræning, og det har man simpelthen mål ved at sætte sådan nogle EKG-målinger på, og så få folk til at lave forskellige former for træning. Så ud over mavetræning, så er der altså også øvre ryg, bryst, triceps og den forreste del af skulderen. Og kan man ikke lave en armstrækning, jamen så kan man for eksempel stille sig op i en vindueskarm og stadigvæk holde kroppen strakt og lige. Eller at man kan sænke sig til jorden, og så kan man ligesom sådan orme sig lidt op, hvis ikke man kan skubbe sig selv op. Ja, og den sidste øvelse, vi ser der, det er kropshævninger. Og nu er det en kvinde der laver kropshævningerne, men typisk så vil kvinder ikke være i stand til at lave en god kropshævning. Men en kropshævning, det er altså en øvelse, som træner forsiden af armen, den træner den brede rygmuskel, den træner den bagerste del af skuldrene, samtidig med, at der er ekstremt meget maveaktivering. Altså langt mere maveaktivering, ligesom på armstrækningerne, end der er i en almindelig mavebøjning. Så hvis det er en flad mave og en markeret mave, eller hvad det er, vi gerne vil have, så er det altså sådan noget som det her, med nok intensitet, der er vejen frem for utallige mavebøjninger. Laver man rigtig mange mavebøjninger, så bliver man bare god til at lave mange mavebøjninger. Kroppen tilpasser sig, men fordi at vi gør det mange gange, så ser den ikke behovet for at udvikle mere muskelmasse. Det er mere sådan kredsløbet, som går ind og tager over. Så altså, hvis man vil have muskelmasse, så skal man arbejde så hårdt, så ikke man kan lave over maksimalt 12 gentagelser, og ned til omkring måske 8 gentagelser. Så hvis ikke man kan lave de der kropshævninger, så kan man, hvis man træner i et fitnesscenter, så kan man få det, der hedder assisteret kropshævning, altså sådan en der maskine, man træder op i, og så kan man putte noget ekstern vægt på, der ligesom hjælper en. Og hvis ikke man kan det, jamen, så kan man simpelthen bare hænge i armene. Så kan man bare hænge i stangen der. Og det er ligesom sådan forøvelsen til at kunne arbejde videre til kropshævninger. Det udvikler rigtig god grebstyrke og rigtig god styrke i skulder og øvre ryg. Så det er altså de øvelser, som jeg anbefaler, at man lægger ud med. Og det er selvfølgelig vigtigt at få noget god feedback på ens teknik, især når man skal arbejde med høj intensitet, altså god belastning. Så anbefalingen er 4 sæt af hver øvelse, mellem 10 og 12 gentagelser, men det skal være sådan så, at man er udmattet efter de 10-12 gentagelser. Og det som der er, det er, at både løb,
og styrketræning for den sags skyld. Ved du hvad, vi går lige tilbage. Sorry derude. Vi går lige tilbage, fordi det jeg lige vil sige her, det var, at som sagt, så er der rigtig mange, der døjer med de der overbelastningsskader, som et løberknæ for eksempel. Og det er en af de klassiske årsager til, at folk bliver ved med at løbe ind i problematikker her, det er, at de simpelthen ikke er stærke nok til at styre deres lårbensknogles position, når de lander. Så det vil sige, at de muskler, som er med til at stabilisere hoften, det er vores små ballemuskler, som ligger på hver side af hoften. Hvis ikke vi er stærke nok der, jamen så kan der ske sådan et irritationsmoment i, at den sene, som går op for ballen, og så går den ned på ydersiden af låret og sidder fast på vores lægben, og så glider den ind over ydersiden af knæet. Den kan simpelthen blive irriteret, fordi den ikke bliver ligesom sådan fikseret i løbet. Men det der så sker, når man for eksempel laver dødløft eller laver squat, jamen det er, at vi statisk går ind og arbejder på at holde knæet i samme position, og det er indirekte med til at give bedre stabilitet omkring, jeres hofte- og bækkenfunktion. Og det er typisk faktisk nok til at undgå overbelastningsskader. Det kan også være i forhold til andre knæproblematikker. Men det jeg vil sige før, det var, at både løb og styrketræning, at selvom at begge elementer rummer fantastiske ting, fordi det jo træner vores muskler, og det træner vores kredsløb, jamen så er det stadigvæk ret ensidige bevægelser, man laver. Alt sammen foregår i det samme plan. Og jeg plejer at sige, at fitness og løb, det har sådan lidt et fattigt sprog. Og det er jo sådan, at vi er jo faktisk skabt til at kunne bevæge os i mange forskellige planer. Vi er faktisk den skabning på jorden, som har den mest komplekse rygsøjle, og derved også den mest komplekse måde at kunne bevæge os på. Men desværre så er livet jo, at den industrielle udvikling er jo sådan, at vi behøves ikke at klatre, vi behøves ikke at hænge, vi behøves ikke at bestige skæve skråninger, eller grave for at få vores mad, eller løbe hurtigt for at nedlægge et bytte. Det er jo blevet, at vi bare sidder foran vores skærm, og så går vi måske ned og handler. Men I kan se på den flotte dame her, at der er noget, der hedder det sagittale plan. Det er der, hvor hun ligesom er skåret igennem af en rode. Og det er faktisk der, som alt fitness og løb bevæger sig i. Det vil sige, det er ét plan, vi stimulerer. Men vi har altså også to andre planer, som vi har godt af at stimulere. Og årsagen til, at det er godt at tænke alsidig bevægelse, det er, at vores hjerne, den bærer ligesom et fuldstændig komplet kort over alle de bevægelser, som vi er skabt til at lave. Det kan godt være, at vi ikke kan lave dem mere, fordi vi simpelthen har glemt, hvordan man bevæger brystkassen eller nakken, eller vi føler os stive og låste. Men vores hjerne har altså et kort, og typisk er det sådan, at jo mere klart det kort er, jo mindre føler vores krop, at der er fare på færde. Så derfor så behøver den ikke at sætte spændingsniveauet op eller give signaler om smerte. Så hvis man tager sådan et let forståeligt eksempel, så forestiller jeg, at jeres krop, det er sådan et Danmarkskort, og I kører fra Løkken og helt ned over grænsen til Tyskland. Og der er fuld sigtbarhed, det vil sige, at I har fuld bevægelse og kontrol over jeres krop. Det betyder også, at hvis der er fuld sigtbarhed på motorvejen, så kan I holde en super god fart, og I er afslappet, og der er ingen fare på færde. Men hvis der så lige pludselig sker det, at jeg har et led, jeg ikke kan bevæge optimalt, eller hvis man skulle tage billedligt at sige, at jeg kørte ind over grænsen til Tyskland, og så blev der toget. Hvad vil man så unægteligt gøre?
så vil man simpelthen gøre det, at man sætter hastigheden ned, og ubevidst så stiger spændingsniveauet, og når spændingsniveauet stiger, så er en af de måder, hjernen kan kommunikere på, det er ved at sende noget smerte. Så det er ligesom kroppens signal til, at hey, der er et eller andet her, som du skal være opmærksom på. Ikke nødvendigvis, fordi du er gået i stykker, men det er i hvert fald sådan en action signal til, at du skal gøre noget. Og det jeg sådan erfaringsmæssigt ved, det er, når man begynder at bevæge kroppen alsidigt. Så prøv at tænke sådan en god gammel Kaptajn Jespersens gymnastik, altså rotationer om rygsøjlen, sidebøjninger, at runde ryggen, at sveje ryggen, at bevæge både vores skulderled i alle retninger og vores hofteled i alle retninger. At det for manges vedkommende er rigeligt til ligesom at give bedre bevægelighed, og derved også ligesom sænke trusselsniveauet, og derved også nedsætte smertesignalerne. Så derfor så er mine anbefalinger altid, at selvom man dyrker styrketræning og løb, så husk at varme, i stedet for at varme op på de der kredsløbsmaskiner, cross-trainer eller romaskine eller hvad det er, så bevæg jer, som ligesom er designet til at blive bevæget. Sving armene og roter ryggen og lav nogle sidebøjninger. Hvis I kommer på workshoppen, så har jeg lavet et fuldstændig fint lille program, I kan tage med og bruge. Men for at lave et hurtigt lille recap, jamen så er det der er vigtigt at vide, det er, hvorfor at løb og styrketræning ikke kan sammenlignes. Det er fordi, at løb, det er kredsløbstræning, og det træner altså vores hjerte og vores lungesystem, og styrketræning, det træner altså vores muskler og vores nervesystem. Så er man stærkere, så skal man også bruge mindre energi, når man løber. Og det vil typisk give en bedre, der kom slide, kan jeg se. Det vil altså også give en bedre løbeøkonomi, det vil sige, at man kan løbe med større overskud, og oftest med mindre skavanker. Og er det sådan en lidt mere fit, eller fast, eller tonet figur, man går efter, eller mere symmetri mellem over- og underkrop, så bliver man nødt til at lave noget styrketræning. Simpelthen fordi, laver man udelukkende løb, så smider man muskelmasse. Så er det fordi, man reelt gerne vil tabe de der 5 kilo, eller er det fordi, man gerne vil ommøblere sin krop. Når det kommer til øvelser, så er det ikke mængden af øvelser. Det er kvaliteten af de øvelser, du laver, og så er det intensiteten. Så hvis du laver 4 øvelser, 4 sæt af 10-12 gentagelser, så skal der være smæk på. Og det kræver altså ikke meget mere end 20-25 minutter, 2-3 gange om ugen, for at opnå både synlige og mærkbare resultater. Og tænker du, at det lyder da meget spændende, og jeg vil da gerne lige vide, hvordan man får lavet de der øvelser, sådan så det bare giver mening, jamen så vil det glæde mig at se jer til en workshop, jeg holder lørdag den 28. februar, som er specielt designet til styrketræning for løbere. Og det man får, det er, at man får et 10-ugers program, fuldstændig gennemgået til den mindste detalje, så du er sikker på, at du får lavet det ordentligt. Og hvis du så har nogle øvelser, hvor du sådan tænker, jeg har nogle skavanker, der er noget, jeg ikke rigtig kan, jamen så får du selvfølgelig bare en alternativ øvelse. Du får et opvarmningsflow, som du kan bruge enten i forbindelse med dit løb, eller i forbindelse med din opvarmning. Og så får du faktisk også et sæt af øvelser, som du kan lave for dine fødder. For det er faktisk sådan, at rigtig mange løbere, ikke kun løbere, men især løbere, de oplever, at deres fodled er ufleksible, og ufleksible fødder og svage fodled. Det gør også, at vi har lettere ved at vride om, og at vores kontakt til underlaget er dårlig, så det vil sige, at vores balance og koordination nedsættes. Og der skal faktisk ikke så meget til. Så et godt lille fodprogram til at sikre stærke og mobile fødder.
Det var ordene for nu. Så hvis I har spørgsmål, så vil jeg rigtig gerne svare på dem. Og I kan svare, eller I kan stille spørgsmål ude i chatfeltet. Og så vil jeg svare på dem. Nå, jeg kan se her, at nej, der var lige nogen, der havde skrevet noget. Det var godt, I fik det til at virke, kan jeg se. Godt, jeg bliver bare hængende lidt, og så venter jeg på, at der kommer nogle svar ind. Nej, nogle spørgsmål ind selvfølgelig. Og hvis der ikke er nogen spørgsmål, Stine siger hej. Hej Stine. Har du et spørgsmål, så kom med det nu. Nej, ingen spørgsmål. Jeg håber, at I har fået lidt brugbar viden. Jep, så står der her, Stine, jeg har en overbelastningsskade i mine knæ. Må jeg så lave dybe squat? Og svaret til det er, at det er svært at svare på, når jeg ikke har set dig. Men overordnet, så vil jeg sige, at man skal altid skelne mellem ubehag og smerte. Ubehag, det er det, som man kan bevæge sig ubesværet igennem. Det er ligesom, hvis man sådan tænker, det er godt nok hårdt det her, og det brænder i mine muskler, og det føles uvant, det føles stift. Det må man gerne bevæge sig igennem. Men har man ligesom lyst til at flytte sig væk fra bevægelsen, hvor man sådan tænker, jeg er nødt til at flytte mig, for ellers så gør det ondt, så skal man ikke gøre det. Så typisk så, hvis du har en overbelastningsskade, Stine, så vil jeg prøve at lave dybe squat. Jeg vil gøre det uden belastning til at starte med, og så, så vil jeg starte måske ved at holde fast i en bordplade eller et eller andet, sådan så du kan være kontrolleret omkring det. Og når du kan lave 2 sæt af 10 gentagelser uden problemer, jamen så se hvordan at du har det der med belastning. Det håber jeg var svar nok. Og altså, er der et alternativ til kropshævninger, når man ikke træner i et fitnesscenter, ikke har et sted at hæve sig op? Ja, det er jo faktisk sådan, at det er faktisk lidt svært at træne sin brede rygmuskel og sådan noget, hvis ikke man har et sted, man kan hænge. Og du kan faktisk, hvis du har en dør, du kan hænge i, så faktisk kan du starte med at hænge i din dør. Jeg ved ikke, om du har en mand eller en kæreste eller et eller andet, så skal du nok lige sørge for, at døren kan holde til det. Og ellers sådan noget som et gyngestativ. Rundt omkring er der jo også forskellige sådan nogle, steder, man kan hænge i sådan nogle stativer. Og ellers så er det jo simpelthen bare, at hvis du kommer til workshoppen, så kan jeg selvfølgelig give dig et alternativ. Men det er lidt svært at forklare. Så hvis ikke at du går i et fitnesscenter, så er det faktisk lidt svært. Men jeg giver dig et alternativ, hvis vi ses senere. Og så er der en, der skriver, det er Søren Stine. Mine knæ knaser meget, når jeg laver almindelig squat. Betyder det noget? Typisk, hvis man har den der fornemmelse, det er der rigtig mange, der har, at det er ligesom sådan lidt sandpapiragtigt, eller sådan, det larmer. Jeg har det også selv, det kalder man på et meget fint ord, kalder man det crepitus, og det er ligesom sådan et ujævn brusk, som ligger inde under knæskallen. Det er der, så længe det ikke er forbundet med smerte, så er der ikke nogen restriktioner på det. Man skal altid respektere, altså at når det gør ondt, så er det kroppens signal til, at man skal stoppe. Ikke stoppe med at træne, men stoppe med det, der gør ondt. Så svaret er, at det betyder ikke noget, så længe der ikke er smerte forbundet med det. Det var godt, du kunne bruge svarene. Og jeg tror lige, at jeg lader webinaret her køre et minut til, og se om der er flere spørgsmål. Ikke umiddelbart, så vil jeg bare sige
tusind tak, fordi at I gad at bruge en søndag aften i mit selskab. Håber vi høres ved en anden gang, og eller vi ses til workshop. Ha' en fortsat god aften og en god uge. Hej.